Hej, Spora her. Jeg hedder Claus. Spora eller først skulle jeg måske nok lige sige, at vi siger lørdag den 11. i 3. år 2017. Og jeg kommer fra Spora, som er skandinavisk paranormal research og amatørastronomi. Og vi søger medlemmer, og vi søger alle, der er interesseret i paranormal forskning. Vi har brug for jer, fordi uden jer, der bliver der ikke noget Spora. Vi kan ikke lave det alene. Vi kan ikke sidde 2 mand og lave Spora. Det giver ingen mening. Og i dag, som situationen ser ud, kommer der ikke nogen folk ud fra nogle institutioner og har lært noget om de her ting her. Det er ting, som kommer ind med tiden og med erfaringen efterhånden, som de forskellige folk forsker i det. Så det er jer, der er eksperterne. Og det bliver I nødt til at forstå. Det er jer, der er eksperterne derude. Fordi altså, der er jo ikke noget ministerie, der har noget med det her at gøre, og der er jo ikke nogen universiteter eller som har det her på deres repertoire. Så eksperterne, det er jer. Og hvis I vil have et sted, eller skulle jeg sige, vil vi have et sted, jer og mig, så må vi simpelthen være fælles om at bygge noget op. Og det kan vi gøre i Spora. I Spora, der får du din frihed til at lave din egen forskning. Du får frihed til at komme og arbejde sammen med andre, der laver forskning på samme område som dig. Og du får muligheder for at overvære og iagttage andre felter, andre grene inden for det paranormale. Fordi vi tager imod alle paranormale grene. Vi søger at få dem alle sammen ind under Spora. Det er sikkert noget af en udfordring, men det er vi ligeglade med, fordi det skal være sådan. Hvis du forsker i krystaller, eller nærdøds oplevelser, eller baser på månen, eller liv på Mars, eller jorden er hul, eller spøgelser og UFO'er, eller hvad, så er det os, du skal være sammen med. Så er det Spora, der er stedet for dig. Der får du fuldstændig din frihed til selv at bestemme, hvornår og hvor meget du laver. Det eneste Spora som sådan, selvfølgelig er vi interesseret i alt, hvad du laver, det er klart. Ellers så giver tingene jo ikke nogen mening. Men vi er ikke interesseret i hverken at hæmme dig eller noget som helst. Og du skal ikke skrive under på noget, om du ved, at du skal noget. Det her, det er frivilligt arbejde. Det er frivillig indsamling af informationer. Det er det Spora er til. Vi laver et Spora informationscenter, hvor vi forsøger på at rapportere og arkivere til alle informationer. Og det er det, der bliver din opgave, hvis du er medlem af Spora. Det er at give os informationer om dine fremgangsmetoder, så vi på alle tænkelige måder kan være der til hjælp, og kan få alle informationer om spøgelsesjagter, om UFO og alle billeder, alle UFO-missioner, alle spøgelsesmissioner, alle opdagelser inden for enhver form for paranormalt. Det er det, vi er interesseret i. Vi har haft et møde. Det møde var et kanonmøde. Det var det fedeste. De få mennesker, der kom, var præcis perfekt til os. De havde helt den rigtige indstilling, synes jeg, at det handler om, det er at få sandheden frem om de ting, der foregår på det paranormale. Og det er det, vi er til. Det er det, vi gør. Det er det, vi arbejder på. Det er at finde et sted, hvor I alle sammen kan komme, og hvor I alle sammen kan læse alle jeres materialer af, og vi kan sammen få det arkiveret op i forskellige kategorier, så man kan gå tilbage og kigge på det, og sige, hvad gjorde vi forkert sidst?
fordi der var nogle ting, der ikke fungerede. Hvad kan vi gøre bedre? Er der nogle nye kameraer eller andre elektriske dingenoter på området, som vi skal anbefale folk at få fat i? Fordi Sprogre kan jo for eksempel ikke give dig et kamera, men det er jo også lige meget, fordi hvis du forsker i nogle ting, hvor der bruges et kamera, så har du allerede et kamera. Det er helt sikkert. Ikke? Altså som amatørastronom, der har jeg jo købt, jeg ved faktisk ikke, om I kan se, ikke? Jeg har købt et teleskop, ikke? Og det er jo klart, ikke? Altså, inden for mit område, der skal jeg jo forsyne mig selv med de her ting her. Men som medlem af Sprogre, der vil jeg jo meget gerne være med til at vise de ting, jeg finder, vise de billeder, jeg får taget, fortælle om, hvordan jeg får tingene til at fungere, eller hvordan jeg ikke kan få tingene til at fungere, og så få hjælp fra ligestillede af. Det er det hele handler om. Det er den her både ligesindede og tværfaglige arbejde, som Sprogre vil stå for, plus information. Det er sådan set det handler om. Nu laver vi et nyt møde, og det her møde her, det kan du få alt at vide om, hvis du går ind på den her hjemmeside her. Hvis du går ind på den her hjemmeside, som står her, og spørger om, hvornår der skal være et nyt møde, så får du selvfølgelig en besked tilbage fra mig af, om hvornår vi laver et nyt møde. Og jeg håber meget, at denne her gang her, at vi kan få samlet folk nok til at lave en generalforsamling, måske ovenikøbet en stiftende generalforsamling. Men vi har jo altså også brug for folk. Vi har jo altså brug for folk, som er indstillet på at være enten formand eller kasserer eller bestyrelsesmedlem, fordi vi skal have, efter reglerne om fagforeninger, der skal vi have en bestyrelse. Og hvis vi ikke har en bestyrelse, så kan vi ikke blive en registreret forening. Og det er jo det, vi søger. Fordi som registreret forening, der kan vi spørge om hjælp rundt omkring. Vi kan søge fonde, og vi kan søge om hjælp rundt omkring til at få et sted at være. Og det er ligesom det hele går ud på, det er, at vi kan få nogle faste forhold og arbejde under nogle faste forhold, hvor vi kan møde hinanden til diskussioner, hvor vi kan se dokumentarer og se foredrag og sådan noget der sammen, ikke? Hvor vi kan diskutere bagefter, hvad vi har siddet og set og hvad vi mener om det. Det er ligesom det hele handler om. Men den hastighed, som du har, det er bare den hastighed, du bibeholder. Der er ikke nogen som helst, der skal komme ind og fortælle dig, hvordan du skal arbejde. Fordi det er dig, der er eksperten på området. Der kommer ikke noget ud nogen steder fra, der kan fortælle os nogle retningslinjer. De retningslinjer, vi skal have, dem laver vi selv. Det er os selv, der står for det. Og er du en del af det, så er du selv med til at bestemme, hvordan det skal fungere. Så jeg håber inderligt, at jeg kommer til at se nogle af jer, kommer til at trække nogle af jer ud af træværket, som man siger. Fordi det er meget vigtigt, synes jeg, for det paranormale og fremtiden af det paranormale, at vi får sat tingene noget mere i orden, at vi får organiseret os noget bedre, så vi kan hjælpe hinanden til en nemmere og en bedre forskning og flere resultater, at vi ikke vader rundt i det samme som små øer, men at vi åbner armene over for hinanden, at vi åbner sindet over for hinanden og hjælper. Og hvis man ikke kan rumme mere end den forskning, man selv laver, så er det helt fint. Det er helt fint. Du skal ikke bruge noget mere energi, end du har. Men det kan være, du får det. Det kan være, du får mere energi af at komme ind og være sammen med andre, der laver andre former for forskning, end du selv gør. Eller måske den samme slags forskning, bare med nogle andre metoder. Det er ligesom det hele, det hele handler om, ikke? Så bliv medlem. Kontakt os så hurtigt som muligt, så vi kan lave en stiftende generalforsamling og begynde at få den her forening her op at stå. Det bliver bare så fedt. Det er, hvad det gør. Allerede de folk, jeg har mødt, er jo kanon. Ikke? De er jo stinkende dygtige.
meget, faktisk nogle af de bedste inden for de her forskellige grene her. Så jeg er fortrøstningsfuld, og jeg håber virkelig, vi ser jer. Og så får du lige det her fjollede skilt her en gang til. Hvad siger I så? Så kan I jo bare pause den der på et tidspunkt, hvor at billedet står rent til at se, hvad der står. Fordi det håber jeg, man kan se, hvad der står. Og så, vi har allerede fået et sted, hvor vi kan holde et møde. Vi skal bare sige, hvornår vi vil holde det. Vi skal sige, hvor mange vi bliver. Og så skal vi bare bede om at få et møde. Og vi kan få et møde fra klokken, og jeg vil sige, fra klokken 7 om morgenen til klokken 24 om natten nærmest, kan vi holde mødet. Så skriv til os. Skriv til den her adresse her. Og blive en del af et super fedt arbejde med paranormal forskning.